Hvordan du sådan bedst husker din mor? Min mor, ja, hende husker jeg som en, jeg altid kunne komme og klage til. Og hun kunne desværre ikke ret tit gøre noget, fordi hun er sådan set ikke mig at bestemme. Fordi hun var blevet alene jo, og en bror, der kommanderede og skulle have det hele til at køre. Så det hjalp ikke mig at komme til min mor. Og det gik jo så meget ud over hende. Mm. Og jeg husker, at mens jeg var sådan helt lille lige efter min far var død, om sommeren, så skulle vi jo gerne på kirkegården op i kirke om søndagen. Med en buket blomster. Og det var jo ikke altid, jeg var lige begejstret for at skulle den tur. Men vi fulgte sig. Og dengang jeg så blev større, og min mor kunne jo ikke selv gå mere, så blev jeg jo selv sendt afsted og hen med den her buket blomster. Og jeg kan ikke rigtig gøre for det, men jeg synes, det var så uretfærdigt, for jeg kendte jo faktisk ikke min far. Og det nævnte jeg engang til min mor. Jeg kender ham jo ikke engang. Og det rørte hende jo så dybt, Ja, så det sagde jeg aldrig mere. Men ellers så havde vi jo den bedste mor, der kunne tænkes. Hun ville gøre alt for os, og hun gjorde det, hun kunne. Hun havde ikke noget at gøre med. Som jeg sagde, nu ser vi børnene, de render og drikker for meget cola, og de ødelægger deres tænder. Vi fik lov til at købe en sodavand grundlovsdag. Det glemmer jeg jo aldrig, og det hører jeg igen og igen af mine søskende. De fik lov til at købe en sodavand grundlovsdag og kom ud på dyret og fik lov at lege den dag et fridag. En dag vi aldrig glemmer for den sodavand. Jeg skulle have en sodavand med. Jeg kunne huske, jeg skulle selv hen til købmandspigerne og købe den her, og jeg købte altid en citronvand, hvor citronen var skåret over, og jeg kan se den etiket endnu. Når så vi tænker, hvad børnene de får i dag, så der er sket store forandringer. Der er store forandringer. Ja. Men jeg har haft den bedste mor, der ville gøre alt for os, hvad hun kunne. Ja. Hun kunne bare ikke ret meget. Hun har ikke noget at gøre med. Hvad vil du så sige om din ældste bror? Min ældste bror, ham kan jeg jo huske, de boede i Koldby, Marius, og var gift med Mette. Og de havde jo altså en datter, da jeg blev født, så jeg var faster, da jeg blev født. Men hende, når vi kom til Koldby, så legede vi jo sammen. Og der kom også en dreng, der hed Hans, som vi legede sammen som børn. Og jeg husker tydeligt det hjem. Det var gæstfri mennesker, og vi kom jo der altid sammen. Vi kørte jo med hestevogn til Koldby, når vi skulle besøge dem. Men han døde altså også tidligt. Han var kun nogen 30 år, da han døde. Ja, det var hende. Ja, nej, men jeg husker ham. Så har vi Så meget. Så kommer Ole. Det var en god bror. Ham synes jeg kan huske som en af dem, der var bedst. Han var altid. Ja, han må jo nok have været glad for børn også jo. Men han kom til Vesterløkken og overtog min min farfars ejendom. Og kom der som dreng og blev der og overtog ejendommen efter de 2 gamle. Det her blev gift med Maren, og de fik 4 drenge. Og der kom jeg som sagt også og legede med de knægte der, med da jeg var sådan en stor pige. Altid gæstfri. Og min svigerinde der, hun var også gæstfri og rigtig, de var så rare og så søge begge to. Så jeg har jo kun mange gode minder fra Ole. Niels. Det var ham, der overtog efter min far derhjemme. Ja. Og blev jo som sagt gift. Og ham, der faktisk har opdraget os, der var tilbage. Og han var da også en god bror, det var han, for han gjorde selvfølgelig det bedste for os, men han var streng. Vi skulle lystre, og vi skulle arbejde. Og sådan var det jo hele vejen igennem.
Og han blev gift. Og der kom også børn. Så de børn er jeg jo nærmest søsken med. For de var jo, mine søsken, de var jo faktisk efterhånden væk, så Ja, jeg har for kun en været forræd. sammen med 2-3 stykker af mine søskende, mens de andre, de har været mange, ikke? Og til sidst, de sidste 2 år var jeg alene, og så kom min brors børn jo, og så vi nærmest blev som søskende. Det er det, jeg Ja. på lørdag skal til 80-års fødselsdag med den ældste af dem. Så vi havde det godt hjem, det var ikke det, men det var jo aldrig det samme. Min mor havde jo ikke rigtig noget at gøre med, og kunne ikke gøre noget for os, og vi skulle i marken, og vi skulle det ene, og vi skulle det andet. Men sådan var det jo dengang. Ja. Ja. Og i suren så kommer Jens. Jens, ham har jeg jo ikke kendt så meget til, for han kom til Nordby. Han var maler, og blev jo også gift jo med en svigerinde, der hed Petra. Og der kom ingen børn. De fik ingen børn. Men vi kom jo da altid sammen. Men det er jo en af dem, der sådan har været længst. Der var der ikke de forbindelser, som der er i dag, når ikke man har bil eller noget. Men vi kom jo der altid på besøg derude, sådan af og til. Og min mor og mig, vi kom selv derude også. Ja. Og de var altid flinke og gæstfri. Jeg kan huske, da jeg lå på sygehuset, jeg kom til skade med mine fingre, da jeg var lige begyndt at gå i skole. Og Jens var maler, og han var sådan fingernem, så han lavede dukkemøbler til mig, og dukkeseng og sådan noget, og jeg fik, mens jeg lå på sygehuset. Så jeg har kun sådan gode minder fra... Og hun var god til at bage kager. Nå. Nej, jeg har kokosmakroner, men det var Petra, det har jo lært, vi hvis at bage kokosmakroner. Ja, det er jo, Ja. det er jo en god Ja, ting. men jo. altså, vi har altid haft et godt familieforhold. Alle vores søskende imellem jo. Så kommer Anna, min søster Anna. Hende kan jeg jo kun kende fra, hun er blevet gift og bor i København. Og hun var en god hjælp for min mor. Hun kunne altid hjælpe med både det ene og andet. Hun syede tøj til os 2 piger, der var, og sendte gaver til jul. Og det, hun var gift med han var chokoladeagent, eller agent for chokoladevirksomhed. Og der kom jo altid, han havde sådan nogle dejlige prøveæsker med chokolade. Og jeg kan huske en gang, der kom der en fin æske om julen, med sådan helt brodersaks og fingerbøl og grantrisser og sådan noget i chokolade i en fin æske. Så det var jo altså flot at få sådan en julegave på den tid der. Så hun har altid også, mens hun var ung og var på Samsø, har hun sådan hjulpet min mor med at sy og alt hvad der nu hun kunne hjælpe med. Så hun var en rigtig god søndag. Så kom Martin. Martin. Ja. Ham har jeg heller ikke, jo ja, selvfølgelig har jeg det kendt ham hele tiden. Han blev gift med Elne. Og til sidst boede de i Tranebjerg. Elne var syerske, og var altid, hun var meget dygtig, og syede som sagt også fint tøj til os, når vi manglede tøj, og de var altid gæstfri og venlige og kom til, og min bror Martin, jeg ved ikke om jeg kan sige sådan noget særligt andet, han var også flink og rar altid. Der var, Det har de været alle sammen. ja, det har de været alle sammen. Ja. Svend Larsen, ja. Svend, han kom til Aarhus. Jeg har jo ikke kendt dem som børn. Han kom til Aarhus og var på arbejde på havnen, og der har jeg haft rigtig mange gode ferier over ved min svigerinde Signe og Svend. De var altid, de havde heller ikke meget, for lønningerne var jo ikke store dengang jeg var der, en stor pige i 30'erne. Der var ikke meget at gøre med, men de var altid flinke, og jeg kan huske Signe, hun ville samtidig give mere, end de har råd til. For jeg kan huske, der var en gang, hun ville have, at jeg skulle have en admiralfrakke, tror jeg de hed. Men der sagde min bror lige godt, punktum, de har ikke råd til det. Men de var altid flinke, og det har jeg haft mange Det var godt, jeg har det der. Ja. Der har jeg boet. Hvad der på? Ja, dengang jeg rejste rundt og boede det ene eller andet sted. Ja.
Og det vi fik til middag, som siger, det var grisehaler. Det kunne jeg godt lide. Ja. Ja. Så er der... Det var Svend, vi er. Så kommer Åge Larsen der, min bror. Han var i København og var murarbejdsmand derinde i et firma derinde, og han blev vicevært i den ejendom, hvor de boede. Og på det tidspunkt, der kom jeg ind til København og var i huset ved en kontorchef lige nærheden af, hvor de boede. Så der holdt jeg mig til. Det var rigtig godt, for de gjorde alt for mig, og vi kunne cykle ture i Dyrehaven og forskellige steder. Men mens jeg var derinde, der døde han, som jeg har fortalt dig. Han døde pludselig af en blodprop i hjernen. Så det var jo sørgeligt. Ja. Og så var jeg kun i København de år, for det var slet ikke mig. Jeg lærte aldrig nogen at kende, alle end faktisk mine søskende. Så der var jeg kun i år. Så det fik du ikke lukket ærerne med over? Ja, så kom jeg nemlig til Ballen. På Ballen Hotel. Ja. Ja, der var jeg jo nok i 7 år, inden vi blev gifter, og længe efter vi var gift også. Så det var der, jeg lærte drengen der at kende. Som hotelleren sagde, jeg ved ikke, hvad du vil med den dreng. For han havde en søn, der var på alder med Herman. Så han synes jo, de blev ved at være børn, ikke? Ja. Men nu har den dreng jo mig jo holdt ud i nogle 70 år. Vel? Ja, det er godt. Ja. Det var Åge. Så er der Maren. Maren var også altid og søster. Hun boede i, det første de blev gift, boede hun i Koldby. Og der var jeg også med at komme på ferie deroppe, når vi endelig havde nogle fridage. Og mange gange, jeg har spaceret til Koldby. Men det var nok mest i min bror Marius tid, i Marens tid, der har jeg nok cykler til Koldby. Ellers så var det spacerende fra Trænderup til Koldby. Det er jo også en spacertur. Men Maren ligesådan var også så behjælpelig og god ved os søskende. Hun husker mig også syg. Hun syge min anden dags kjole, kan jeg huske, da jeg blev konfirmeret. Jo, jeg har kun gode minder fra os, min søster. Maren, så kommer Frederik. Frederik kom til at bo i Aarhus. I hans unge dage, der tjente han i Besser. Og der kom han galt afsted. Jeg tror, han faldt af vognen, eller blev kørt over, eller et eller andet med uheld eller ulykke med hestevognen ved Gadekæret i Besser. Og det led han faktisk under resten af sit liv. Men han kom til Aarhus og arbejdede ved havnen. Og han havde også noget murarbejdsmand eller sådan noget, for det var under krigen, da de bombede universitetet. Der stod han op på et stillads, og det væltede ned. Og Frederik redde sig, men hans kammerat blev slået ihjel. Så det er noget, der har rørt ham meget, og han har faktisk, han var uarbejdsdygtig i mange år, og lå og var syg. Og så i kørestol til sin sidste dag der. Men han blev gift med Agnete, der var fra Nordby, og de havde sådan et godt familieforhold med de få miler, de her at gøre, de her 3 piger. Og vi var altid velkommen i den lille lejlighed. Og hvem der sådan kom, der kom alle sådan fra Samsø, der havde lidt kendskab til dem, de kom altid og var velkommen ved Frederik og Agnete, sådan selv naboer. Og sådan, det var altid gæstfri, selvom de ikke havde så meget at gøre med. Det var også en lille god familie. Det var det. Det var det, ikke? Ja, så kommer skrædderen, hvis jeg har det. Jo, så kommer Axel. Han var som sagt skrædder. Og som han selv sagde, han var lidt sværlig som barn, så han kom aldrig rigtig til det hårde arbejde, som de andre prøvede derhjemme. Men han skulle altid være med alligevel, både i marken og hvor som helst. Men han kom i skrædderlærer i Pellemark ved Skrædder Lehmann. Og han har jo aldrig nogensinde haft så meget som fat i en synål. Jeg ved, at han sagde, at din første tid, han var der, så fik han en klud og en nål.
Og det skulle han først se mor sig lidt med, inden han fik lov til at få tråd i nålen. Sådan, sådan. Og så blev han sat op på bordet i skrædderstilling. Og den første dag han sprang ned af bordet, der sank han fuldstændig sammen på gulvet. Fordi den stilling der, Så pigen sovet. den lærte han altså, den skrædderstilling der. For min søsters drenge fra København, hun havde 2 drenge, de var jo så op og på ferie derhjemme på Samsø, og så skulle de lige have æren i Tranbjerg, min søster og så de her 2, så havde de jo været inde ved skrædderen og skulle besøge dem. Så sagde en af drengene der, ja, vi kunne godt se, at onkel Axel ikke var hjemme, for både Svend og drengen, de sad på bordet. Ja. Men Axel, han var sådan et samlingspunkt for os alle. For nu, han var jo altid hjemme. Han havde sit værksted i hjemmet jo, hvor de boede. Så ham kunne folk jo altid træffe hjem, når vi kom til Tranbjerg. Så det var sådan en slags varmestue. Og min svigerinde, når hun opdagede, at det var nogen af os derude i værkstedet og snakkede, så var hun ikke sent til at få kaffekanden over, og så skulle vi ind og have kaffe. De var gæstfrit hjem. Og Axel var også sådan, når der var sket et eller andet, enten sørgeligt eller lykkeligt, eller hvad det var, så var det altid Axel, der skulle ordne det, når der skulle købes ind til gaver, for eksempel, når der var bryllupper og sølvbryllupper, var til, så samlede Axel ind og ordnede det, og lige stand med krans og sådan noget til begravelsen. Og det var også ham, der altid ringede til os, når der var sket noget i familien. Der var jo mange, der skulle have besked. Ja, det var rigtigt. Og som jeg har sagt før, vi kunne altid høre, om det var glædeligt eller sørgeligt. Det kunne vi jo høre på stemmen, lige så snart det var Axel. Så sådan, han var en god bror, og gjorde meget for os. Og han døde som sagt på plejehjem, både ham og hans kone, og de nåede for krondiamantbryllup. Nej, jernbryllup. Ja. Og han havde haft en svag kone, det var som sagt Jyttes mor jo. Ja. Hun var jo syg, sin før Jytte blev født, og resten af sit liv. Og så er hun den, der lever længst. Det er jo ufatteligt. Ja. Det er ikke til at forstå. Nej. Hun døde efter min bror, de her som sagt i andre bryllup, så de var jo da 94 år. Ja, det er da godt klart. Ja. Så kan man ikke forlange alt meget mere. Så kommer Hans. Han endte i sin dage i København. Han var jo også ude at tjene med bønderne jo. Ja. Jeg kan da huske en gang, han kom hjem, min mor sagde tillykke til ham, han fyldte år. Nå, han vidste ikke engang, han fyldte år, så det er jo da ikke gjort mig i stedet dengang. Nej. Men ham kender jeg jo heller ikke så meget til, anden han boede i København, og der er vi jo så også kommet på ferie også, både som børn og som unge jo. Og det var så alt sammen godt nok med hans. Jeg tror ikke, jeg kan. Der så kommer Richard. Han blev gift med Annie. Jeg vil nok sige, at Richard, han er nok den mest friske af dem. Han fløjte og sang altid. Han var altid faktisk i godt humør. Han boede jo i Torup og var postbud der. Og han havde også, de havde lidt jord, han havde også hestekøretøj. Og han kørte jo mange gange jo til Ballen, der skulle de ind til korn, og med, hvad her det der, til Hegård Hansens forretning med foderstof og alt det der. Ja, og vi boede på Strandlyst. Og så tidlig om morgenen, efter Herman var gået sådan om vinteren, så nogle gange kunne jeg høre hestekøretøj, der kom. Enten fløjte han, eller også sang han. Så kunne jeg høre, det var Richard, der kørte til Ballen. Ja. Så det var måske kun en sanger, tak igen. Ja, han var altid så glad. Ja. Det var han. Så det var jo også en god ting. Ja. Så er der Karl, Kalle, som vi kaldte ham. Ja, han er en af dem, der var barn, da jeg også var barn. Så vi har da også gået i marken sammen og alt det der, så det jeg også kan læse minde som Karl som barn. Han var jo en stor skoledreng der, så vi havde en hund derhjemme. Og den var jeg så pludselig blevet væk. Jeg tror,
de havde skudt den, eller fået den aflivet på en eller anden måde, for den var ved at være gammel. Og det måtte vi børn jo så ikke få. Nej. Og jeg kan huske, Kalle, han sad hen i en krog der i køkkenet og sad og græd der om aftenen, da hunden den var væk. Men sådan er vi børn. Ja. Ja, men de her også, de boede først i Kolby, Ørby, da de blev gift, men så købte de en landejendom over på Sjælland. Ham og Bertha var fra Ovensbjerg. Og de havde en lille ejendom på Sjælland i nogle år, og de endte med at købe en ejendom over i Torup. Så vi kom tilbage igen. Ja, og købte et lille husmandssted derovre. Og fik jo da nogle børn. De har 3 børn. Og ellers så kan jeg jo ikke sige andet end, at Karl, han var jo ligesom alle vi andre. Han var da afholdt og havde et godt liv derovre. Ja. Så kom vi vist til Willy. Da Marie, min søster Mette, hun kom til Jylland. Hun var også ude at tjene som helt ung jo. Og så kom hun over og tjene over i Jylland et eller andet sted og blev gift. Helt op i nærheden af Lemvig med en skovløber. Ude fra hele skoven her, men Klosterheden, den store Klosterheden deroppe, og vi ser samtidig udsendelser. Så hun, det var jo ligesom næsten at komme helt udenlands, at hun kom helt derop, helt fra Samsø. Ja. Det var jo en hel rejse, når vi skulle op og besøge hende. Det skulle planlægges. Ja, for søren, det var der, vi var op, der skrejeren, præsten tror skrejeren var fru Zachariasens far, og så var han, altså en af hendes brødre jo. Men der har vi jo haft mange dejlige oplevelser ved at komme derop. Og hun har 2 døtre, som vi stadigvæk har med sammen med. De bor jo i Holstebro og en i Nørre Felding. Så der har vi meget fornøjelse af den familie deroppe. For vi har i en overgang boet jo i Ålestrup, og det var jo så nemmere at komme til. Ja, det er ikke så. Ja, så derfor har vi haft særlig meget med dem og har stadigvæk. Og kan glæde os over det. Og så er det Willy. Det var jo ham, der stod mig nærmest. For vi skulle altid hjælpe sig. Vi var de 2 eneste, der var til sidst der. Mens inden vi blev konfirmeret. Han blev så konfirmeret 2 år før mig. Så jeg var så alene de sidste år der. Men når det gik hårdt på, vi skulle jo altid hjælpe hinanden og kunne hjælpe sig. Så han har hjulpet mig mange gange, når vi skulle. Jeg kan huske, når vi skulle have roer. Min svigerinde var også altid med just i marken og hakke roer. Hun kunne jo ryge afsted. Alle mine brødre har også været dygtige til det, for det fik de jo lært. Og Willy var jo også dygtigere end mig. Og når han så havde hakket et stykke, og jeg var kommet bagefter, så var de jern over i en række. Så jeg kunne nå ham, og det måtte vi ikke. Det skulle gøres i smug, for det måtte vi ikke få sige ind, for så snakkede vi jo for mig jo. Ja, men sådan i det hele taget, også når vi samlede kartofler op. Willy skulle altid lige tage en lille nap over mig, for jeg kunne følge den. Så sådan igen har vi jo haft det godt, men han døde bare alt for tidligt. Han døde lige efter vores sølvbryllup der, det var sammen der foreslog, at vi skulle fotograferes. Men for nu var det nok sidste gang, der var han ved at være syg. Og så er der rosinen i pølseenden. Ja. Så kan det måske være, at du fortæller noget med Erna. Det kan jeg ikke. Hvad? Nej, det kan jeg sgu ikke. Hvad? Nej, men vi har i hvert fald arbejdet med at lave strandøst hjemme på Samsø. Ja. Som vi... Ja, da vi blev gift. Ja. Hold op. Vi købte, du må hellere fortælle det selv. Nej, vi købte et gammelt hus, hvor der har været pensionat, eller hvad hedder det, øldepot. Og det rev vi så helt ned til bunden, og begyndte at bygge op med noget nyt. Det passer ikke. Nej, det gør det da. Vi restaurerede huset, vi købte. Ja, det gjorde det, rigtig nok. Sådan, det. Og så byggede vi den fløj til, du kan se ude mod vejen.
Ja. Den byggede vi til det gamle. Ja. Og fik det pudset udvendigt. Det var træhus, det vi købte. Og så murede vi det derop, og så blev det her træhus, det blev også pudset. Der kom hønsetråd Hønsenet på, på. Ja, så det blev stænkpudset, Ja. som vi kaldte det. Sådan nogle år efter, der rev vi så alt det gamle ned, og lå de 4 værelser stå der. Så rev vi alt det andet ned, og så blev det nyt det Ja, hele. så blev det nyt. På den måde. Og vi var så heldige, der var jeg jo på slagteriet. Der fik vi så alle dem der på slagteriet til at hjælpe mig med at støve hele det nye sokkel til det nye, som det ser ud Ja, her. der er mange af dem. Ja. Så det var noget, der arbejde. Ja. Ja, det var et stort arbejde. Vi arbejdede i døgndrift, det kan jeg næsten godt sige, vi gjorde i de mange år der. Men det var sådan set en god tid lige godt. Mm. Det er sådan set den bedste tid af vores liv. Med at både det ene og det andet. Ja, Så vil jeg da sige tusind tak, fordi du fortæller om dine søskende der, ja, og din far og mor. ja. Jeg var utrolig glad for at komme og høre om det. Nå, men det var godt. Ja. Tusind tak. Og jeg er også glad for de her, jeg har fået af dig, så jeg kan nu studere lidt på Ja. det. Og det hele. Det var også sjovt at se billederne. Ja. Ja. Ja, de forskellige sådan. Det var det der.